Hej. Hey! Har du taget min guldbar? Jeg har sgu ikke taget nogen guldbar. Det har jeg ikke. Det er løgn. Hvad fuck er du gang i, Hadir? Jeg er i gang med noget. Nej, siger du stjæler? Jeg stjæler dig ikke. Det gør du da. Det kan jeg se. Nej. Hadir, betal og lad os gå ud. Jeg har ikke nogen penge. Du ved, jeg skylder penge til Helvede. rockere. Hvor meget koster det? 10. Vil du virkelig betale for den? Kom så, Hadir. Ud. Okay. Tænk på din fremtid. Jeg har styr på min fremtid. Hvad mener du, det kan jeg se, du er klar? Du stjæler hele tiden. Jeg gider ikke rette dig ud af situationer hver gang. Hvad ved du om min fremtid? Jeg kan se på, at du begynder at stjæle hele tiden, for fanden. Jeg mener kraften der alvorligt. Du skal ikke stjæle mere. Lad os gå hjem til mig og få noget pizza og se noget fodbold. Resten, jeg har en date i aften. Nå, har du det? Ja. Sammen med hvem? En, jeg har fundet. Ja, fuck hende. Hun er jo bikinimodel på uge. Det er nice. Ja, for fanden. Jeg skal bare sikke hende hele natten. Jeg snakkede om en fremtid. Altså, du skal have et bedre fremtid for hende. Du kan ikke gå rundt og slæge hele tiden. Hvordan skal vi finde ud af det? Der må være et eller andet, man kan finde ud af det for eksempel. Ja. Skal vi også se din fremtid? Du har ikke engang en god fremtid, eller hvad? Det ved jeg da ikke. Skal vi finde ud af det, hvad? Paul. Kan I se? Man kan se sin fremtid hos spørgkonen. Nej, hvor fedt. Det er fandme tæt på. Lad os lige prøve det, mand. Skal vi både ringe til hende? Ej, fuck det. Vi går over hjem til hende. Fuck, hun er klam, mand. Kom ind og se din fremtid. Okay. Skal jeg bare sidde der? Ja, værsgo. Sæt hænderne på glaskuglen, hvis du vil se din fremtid. Jeg kan se, at du vil gøre noget dumt, som vil gå ud over dig selv i sidste ende. Hvad er det? Det får du at se. Det var det for i dag. Held og lykke i din fremtid. Skal jeg lukke døren? Ja. Hallo, er der nogen hjemme? Messi goes into press. He plays it back to Piqué. Presumably he felt it. Ui! Kom nu! Was it Manchester Kom nu! United? Nu. Referee Ej, hvor var det heldigt det der. Ja, fuck, mand. Undskyld, er det jer, der har bestilt pizza? Skal vi banke på? Jeg bankede på, men der var ikke nogen, der svarede, og den var ulåst, så jeg tænkte bare, at jeg kunne gå ind. Nej. Ja, fordi jeg har fortalt den. Nå, men, det bliver 60 kroner. Får om noget. Hold resten. Tak. Hey, skal jeg også have pizzaen? Nå jo. Tak. Undskyld. Fuck, hvad så godt ud. Wow. Det er så perfekt til fodbold, jo. Der er ingen pige, du skal bolle i aften. Nå ja, fuck. Jeg skal ind og skifte tøj, mig. Jeg gør det. Hvad synes du om det her? Altså, det er jo lige grimt, men du får jo 10 sekunder alligevel, så jeg tror godt, du kan tage det på. Okay, nice, mand. Nu tager jeg bare på.
envisaged? And what will Simeone do as Atletico now face 45 minutes where they have to synes du? score 4 goals without conceding to avoid being a lot of Hvis jeg var en controversy. pige, It's a shame really because the game så ville jeg spise dig levende. now you're still playing in front of the back four with Al Garcia and Antonio. Ses, mand. Værsågod. Jeg tror, maden er klar om 10 minutter. Det lyder dejligt. Hvad skal vi lave imens? Vi kan gå ind og kigge på marsvin imens. Hun er sød. Ej, sådan en vil jeg også have. Kom her. Kom her. Jeg kommer her. Nej, kom herop til. Hvad var det for en lyd? Det ved jeg ikke. Okay, jeg leder udenfor, og så kan du lede indenfor. Er der nogen? Hallo? Hallo? What? Fuck! Stop! Hvad så? Hvad fuck? Hvad fuck? Hvad siger? Er det dig? Hey! Så du, hvem det var? Jeg så det, men jeg ved ikke, hvem det var. Har du ringet til politiet? Ja, jeg har ringet efter politiet. Men jeg tror altså, maden er brændt på. Fuck, mand! Fuck! Hvad er? Hør det her! Hør det her! Jeg har lige en høne at lukke med dig med. Jeg har en lille råd til dig. Hvor er du? Hør det her! Lad være, jeg skal lige snakke med dig. Du slår ikke. Hør det her, jeg skal lige snakke med dig. Sæt dig ned. Fuck laver du? Hvad mener du? Hvorfor lavede du indbrud? Det havde jeg heller ikke. Hvad fuck går jeg rundt med guldbar og taber, når man er tur? Hvad fuck laver du? Det var en fejl, okay? Det var en fejl. Fuck! Stop. Vi er så færdige med hinanden. Er vi? Nej, Jeg gider aldrig se noget mere. jeg kan gøre det Forsøg for godt. nu. Jeg kan gøre det godt igen. Hold da kæft, du har råd gang på gang nu. Vi er så færdige med hinanden. Jeg gider ikke mere. Nej, hvorfor? Jeg kan gøre det godt igen. Hold da kæft, ikke mere. Jeg gider ikke mere. Du vil miste en person i nær fremtid. Fuck. Fuck, jeg har kørt. Fuck. Fuck, jeg har